En diætist til spædbørn og små børn, tror jeg nok ikke lige, jeg har brug for. Hej, velkommen til Mysli-køkken. Jeg sidder lige og kigger på, om man kan få en kostvejleder til børn. Diætist til spædbørn. Altså, hvorfor? Kostplan. 1400 kroner. Tror du, jeg er fra Jylland? Og nær i. Det er jo det samme. Hvorfor fanden skulle jeg? Jeg er jo andengangsfar. Jeg ved ting. Jeg har været igennem møllen før med mål. Jeg har prøvet det 100 gange for det der. Grød og mos til babyer. Altså, hvad fanden skal jeg bruge den til? Jeg ved præcis, hvad et barn skal have spist. Dengang, da Molly var baby, så kørte det bare. Hun fik sab med... Hvad fanden fik hun? Det ved jeg da ikke. Hvad fanden skal du det fra? Hun har vel smagt min pizza. Et af hendes første ord var i hvert fald kebab. Et, det var mor. To, det var kebab. Det ved jeg da ikke. Jeg tror slet ikke, jeg fodrede hende. Jeg tror bare, jeg gav hende sådan en tykkepind. En pind, hun lige kunne sidde og knæve i. Det kan godt være, at jeg lige kunne kigge lidt den her lige. Opskrift. Kartoffelmos. Sådan. Kartoffel, grøntsager, smør, modermælk. Så er det sådan, det må. Det er meget, der laver mad med. Så må jeg jo lige skramle kartofler, skære lidt grøntsager, trække konen hen og så lige... Lige malken lidt. Undgå honning, selleri, rucola. Ingen rucola. Vi kører kun icebergsalat. Hvad står der? Hvad må mit barn spise? Abrikos, fisk, gluten, hulkorn. Fuldkorn. Gedemælk. Så går du bare lige ud i haven og malker min ged, efter jeg malket konen. Kokosfedt og nitrat. Altså, hvad helvede er nitrat overhovedet? Er det salt, eller hvad? Det er ikke. Det er sgu da natriumklorid, der er salt. Fanden er nitrat? Nu skal man være kemiprofessor for at fodre et barn. Er det for noget, det her? Chia. Chia-grød. Chia. Der findes endnu ingen anbefalinger fra Sundhedsstyrelsen vedrørende chia-grød til børn. Super! Jamen så er det bare, du lige så godt bare stå. Træk et lod, tag en chance. Måske dør baby og bams. Jeg må prøve mig frem. Organic babygrød. Det dufter sådan noget mørtel, man skal blande selv. Ah! Kogende vand i. Ej, jeg ikke pas. Det er en baby. Det er ikke styre. Må ikke, man kan bruge dansk vand. Skal det se sådan ud? Så? Postvejleder, diætist, hold dog kæft. Så, baby mørtel. Ej, det var ikke bedre. Hello. Jamen, jeg kunne godt tænke mig at booke sådan en tid til en babykostplan. 1400. Det lyder billigt, synes jeg. Det er helt sikkert. Det vil jeg meget gerne.